Med til at bedømme datterens hest. Fejlfri på forhindringerne, men Camilla, tiden, overskridelse af den fejlfri tid, det giver 0,3 i strafpoint i den karakter, du får af Marco Kutscher og company lige om lidt. 0,3 skal altså fradrages. Ja, det var Clarity. Altså en hest, der ser ud til at have alle muligheder. Springer med fantastisk kapacitet. Der er selvfølgelig meget arbejde med rideligheden endnu. Imellem springene er det helt sikkert en kæmpe opgave at få den styret rundt. Men absolut en rigtig, rigtig dejlig hest. Og vi giver den 8,4. En karakter fra dommerne på